Hej alle sammen. I dag så står vi i Bilka, og vi skal lave noget sjov. Og tak til min kameramand Josef her. Ja, godt. Og så i dag så skal jeg bare vlogge lidt, og så have det sjovt. Nu skal jeg så sove, så nu går jeg bare op her. Yes! Oh shit. Axel, hvor er du henne nu på? Okay, ja, let's go. Der flipper. Nu har vi fundet på en rigtig god idé, så nu skal vi bare lige over til toiletrullerne, og så ses vi der. Det blev lidt der cut. Okay, ja. Vi blev lige cut, og så skulle vi bare løbes for, der kommer ud. Ja. Nu så skal vi spille kryds og bold. Jeg starter. Okay. Skal jeg bare lige kigge. Oh. Jeg kan ikke holde øje, fordi jeg også kigger på kameraet samtidig. Come on. Easy one. Nu går vi ind i normal. Skal vi bare lige se, om der er noget, vi kan bruge. Så nu har vi så fundet sådan en her. Jeg har bare set dem på et eller andet YouTube eller sådan noget, ikke? Jeg vil gerne have dem, så jeg kan vaske hænder lige hvor jeg er. Ja. Nu stopper vi videoen, fordi at vi vil gerne hygge os lidt selv sådan uden YouTube. Så vi ses.